Tony Hermans, hvis man kigger på tabellen, så slutter vi efteråret på en fjerdeplads i Nordic Bet Ligaen. Hvordan vil du tegne placeringen? Jeg synes egentlig, at altså, placeringen er selvfølgelig vigtig, men det, som udgangspunkt er det jo ikke lige præcis det, der er det vigtigste her nu. Specielt ikke, når vi tager udgangspunkt i den start, vi havde. Men fjerdeplads er jo egentlig ganske godkendt, men det er jo egentlig også pointene, som er afgørende. Vi har 29 point, og med 29 point, der ved jeg, at efter 18 kampe sidste år, det var det samme, der lå man nummer 2. Nu ligger vi nummer 4, og vi har 6 point op, og vi har, jeg tror det er 10 eller 12 point ned. Og det i sig selv, synes jeg, er ganske fornuftigt. Så alt i alt en OK placering. Fra dag 1 har du haft meget fokus på udvikling omkring at få implementeret din fodboldfilosofi, skråstreg spillestil. Hvor langt synes du, I er nået med det? Ja, vi har jo arbejdet meget med det her, kende, kunne, beherske, og i faser, der har vi behersket tingene, men det er jo logisk, at på 5-4 måneder, der kan vi jo ikke nå alt. Jeg synes, vi har taget nogle steps, og specielt her inden for de sidste par kampe, der synes jeg, vi har set, at holdet er ved at tage mere form, end da vi startede. Men det er jo logisk, at vi mangler rigtig meget i de respektive faser, og vi har også set, at hver gang vi har trænet et område, så er det vi vil være gode til, men så har vi så til gengæld været dårlige til nogle andre ting. Så alt i alt, så er vi på vej, og er kun stadigvæk inde i det, der her kende, kunne, beherske. Det mangler vi en del. Nu kommer der så efter pokalkampen mod AC Horsens og en velfortjent ferie, så kommer der en lang opstart i udviklingsperspektivet. Hvor meget kan I nå at rykke jer i sådan en opstart, og hvor vigtig er den? Jamen, det er jo selvfølgelig farligt at sige, at vi kan udvikle os helt vildt meget i forhold til, at vi egentlig har gjort det ganske fornuftigt her i foråret. Men det er jo logisk, når vi har 2,5 måned, hvor vi har en del træningskamp, så skulle vi da gerne kunne se, at holdet det rykker sig. Men vi må jo også erkende, at det gør de andre også. Men når man har 2,5 måned, godt nok på måske lidt vanskeligere baner, end vi havde her i sommeren, jamen så skulle vi gerne se forbedringer på de respektive faser. Og så håber jeg også på, at når vi på et tidspunkt skal på træningslejre, jamen så vil vi virkelig kunne komme endnu tættere på hinanden og få trænet de her ting endnu mere intenst, sådan at hvis alle spillere er her, når vi starter op igen, jamen så skulle der gerne være grupperne for, at vi har kunne se en udvikling. Hvis vi kigger på det her fokus på udvikling, hvilken Vejle-spiller eller hvem eller hvilke Vejle-spillere har så udviklet sig mest her i efteråret? Jamen det er ikke nu har jeg jo ikke set alle spillerne her i foråret, men jeg kan i hvert fald eller jeg synes i hvert fald, at de nye spillere vi har fået, en Christian Gorte, en Derek og en William Ure, som er kommet ind, jamen jeg synes virkelig, at de har taget nogle rigtig store step fremad. Gorte har jo været en spiller, som kommer fra anden division, har lavet ret mange mål for os. Jeg tror, det er 5 eller 6 mål, og plus han har måske fået mange flere minutter i benene, end han måske har forventet. Så han har selvfølgelig udviklet sig, men der er også spillere, som både ved et Neftali i forsvaret, Bødker, Akker, har jo også flyttet sig i forhold til de ting, de arbejder med. Altså en Bødker er blevet mere villig i forhold til at lære at orientere sig og bruge det i kampen. Og man kan se, at han træner helt vildt meget med det. Og når man så også ser, at han forsøger at transfere det over til kampene, så er det jo som træner rigtig dejligt at se, at der sker noget også med en spiller, som nærmer sig de 30 år. Så det er positivt. Jeg synes ellers, at holdet har udviklet sig, og jeg synes, det der er måske det absolut vigtigste, det er, at jeg synes, vi har fået skabt en bedre og en meget, meget klar kultur i forhold til både at træne, men også i forhold til, at teamen de skal fungere godt i omklædningsrummet, og det er jeg rigtig glad for. Efter en længere overrække omkring Superliga-holdet efter Midtjylland, har du nu i et halvt år været cheftræner i Vejle Boldklub. Er noget, der har overrasket dig i jobbet? Jeg var jo selvfølgelig lidt forberedt, men det, der måske overrasker mig allermest, det er, at Vejle er jo en traditionsklub, og det kan man virkelig mærke. Selvom vi kun er i første division, så har man et professionelt setup, og omgivelserne de har store forventninger, men jeg synes også, at det har været nogle virkelig realistiske og nogle fornuftige forventninger. Jeg synes ikke, at det har været sådan, at man har stresset det, men det er logisk, man godt kan mærke, at det er en top professionel klub, hvor at man har et setup, som er en Superliga-værdig, så er det op til os i den sportslige sektor at få løftet os i forhold til alt det, der foregår uden for banen, fordi der synes jeg virkelig, at det er flot at se. Ellers så er det jo logisk, at der er mere pres på,
presse på os, og det skal jeg jo som træner også lige være afklaret med. Jeg skal også være afklaret med, at, at alt hvad jeg gør, det bliver vejet og vurderet, og det skal jeg selvfølgelig også være endnu mere afklaret på, end jeg måske lige havde forventet.